Nu skal jeg fortælle jer om to rigtig lækre symaskiner. Vi er i FAF-regi, og vi er i det, der ligger mit syhjerte nærmest. Jeg vil sige, hvis alle havde muligheden for at starte her med at købe symaskine, så ville de bare være super godt i gang. Det er virkelig lækre maskiner, vi snakker om her. Vi er ude i FAF Expression 710 og FAF Quilt Expression 720. Det er en storbror og en lillebror, i hvert fald meget tæt beslægtet. Og vi er i en maskintype, som har en super god arbejdsplads. Der er altså en kæmpe stor arbejdsflade, og de er begge to monteret med en god LED-belysning, som gør, at der virkelig er godt udsyn til det arbejde, man sidder med. Begge maskiner har 9 mm stingbredde. Det betyder altså, at vi får nogle sømme, der er både kraftige og stærke, men også når vi snakker pyntesømme, nogle flotte udtryk i pyntesømmene. Et af de steder, hvor der er forskel på de to maskiner, er at på Quill Expression 720, der kan stingbredden helt op på 52 mm. Det er altså flotte brede maxisømme. Maskinen har sideværst transport, så derfor kan den komme helt op på de der brede sømme. Den kan for eksempel også lave, hvis man skal sy lapper på, har den sideværs sømme, så den kan sy for eksempel zigzag i fire retninger, så man ikke skal sidde og vende og dreje stoffet, når maskinen er inde. Det er en af forskellene på de to maskiner. Ellers er det den maskintype, som selv sænker trykfoden. Så når vi sætter vores stof ind under trykfoden, så kan vi bruge fodpedalen, eller vi kan starte sømmen med start-stop-knappen. Maskinen vil starte med at hæfte, og den vil slutte med at hæfte. Den sænker altså også selv trykfoden, og nu når den har klippet tråden, så løfter den også selv trykfoden. Og så er tråden klippet over. Så selv arbejde med at hæve og sænke trykfoden. Når vi gør det herovre på Quill Expression 720, så er det det samme med, at den hæver og sænker trykfoden. Dog har den, fordi det sådan er beregnet til kvilt, muligheden for, hvis vi trykker på ekstra høj trykfodsløft, så sænker transportøren sig automatisk. Bum. Og det betyder, at vi får et kæmpe frirum til at lægge ind, og ikke noget, der hænger i, så det er helt glat her. Det gør maskinen altså automatisk, når man skal have noget kraftigt indunder. Og ellers fungerer den på samme måde med, at når den syr, så sænker den selv trykfoden. Når man begynder at sy på Quill Expression 720, så kommer transportøren selvfølgelig automatisk op igen. Vi har også muligheden for at bede maskinen om at stoppe med nålen nede. Og når maskinen stopper med nålen nede, så løfter den selv lige trykfoden ganske lidt. Så det vil sige, at hvis vi syr lidt kraft her og stopper med nålen nede, jamen så har vi muligheden for at dreje. Vi skal ikke flytte fingrene for at hæve trykfoden. Det gør maskinen helt af sig selv. Det er virkelig en befrielse at sidde med. Så mulighed for at lave afklippet. Sådan der, og så er stoffet fri. Så det er nogle funktioner, der virkelig giver en hjælp til, at man har fokus på selv at styre stoffet, og ikke skal flytte fingrene alle mulige steder hen under arbejdet. En anden ting, som er på de her maskiner, er, at der er et væld af sømme. Vi er langt over 200 sømme på Expression 710, og som sagt med op til de der 9 mm sømmebredde. På Quill Expression 720, der kommer vi langt over 400 sømme. Og det er blandt andet fordi, at FAF's specielle sømme, for eksempel bondsømmene, ligger i Quill Expression 720. Ligesom de her flyde sømme, sømme hvor man ikke ser de mellemliggende sting. Det er altså nogle specielle sømme, som kan give nogle utrolig flotte effekter. De er på Expression 720. En anden fantastisk ting, som er ens på begge maskiner, det er knaphulssystemet. Knaphulssystemet bliver styret af denne her knaphulsfod. En fod med et lille stik på, som gør, at hver knaphul bliver fuldstændig ens. Måleren her sørger altså for, at knaphullet ligger fuldstændig parallelt, og at størrelsen bliver ens på begge maskiner. Og der er et væld af forskellige knaphulstyper i begge maskiner. Så knaphuller er noget, man kan stole på. Det bliver bare flot og ens hver gang. For eksempel ved knaphuller
kan man godt måske synes, at tingene de går lige rigeligt stærkt. Og der har man altså mulighed for at gå ind og sænke hastigheden. Så når vi har valgt et knaphul, de kommer her, jamen så kan vi gå ind og vælge at sætte hastigheden ned til den fart, vi nu synes, der passer til det projekt, vi sidder med. Så ikke det hele det stikker af for en, så har man altså stadigvæk fuld kontrol over at styre stoffet og muligheden for at sætte hastigheden ned. Det er en funktion, der gælder på begge maskiner. En anden lille ting, som er rigtig brugbart, det er, når vi for eksempel vælger en af de sjove mønstersømme. Og dem er der jo mange af. Det kan være svært at vælge. Vi har lige en lille elefant her. Selvom der er det store arbejdsområde, så er det nu rarest at sidde tingene, med tingene på den rigtige side af maskinen. Og det gør, at man har mulighed for at spejlvende sømmene. Det vil sige, at man kan vende sømmen om. I stedet for at sidde med arbejdet herinde, så vender vi simpelthen sømmen om. Og vi kan endevende, og vi kan vende nord og syd, så de kan simpelthen vendes i alle retninger sømmene. Det giver også igen en god fleksibilitet. En anden ting, som er en rar ting, det er, hvis vi har en favoritsøm. Jeg kan for eksempel godt lide at bruge denne her fagotsøm til, når jeg syr mine elastikkanter på mine jerseykjoler. Men jeg synes egentlig, den er valgt lidt bred fra maskinens side, så jeg går altid ned i stingbredde. Men for at jeg ikke skal gå rundt og huske på, hvordan jeg plejer at bruge min søm, jamen så har jeg mulighed for at gemme min søm. Og så ligger den her i den indstilling, jeg godt kan lide. Så næste gang, jeg skal bruge sømmen, efter jeg måske har syet lige ud, jamen så går jeg ind og finder min søm herinde i hjertet, og så ligger min personlige søm her, sådan der. Så det vil sige, at vi kan indrette maskinerne efter det behov, vi har. Dejligt, at der er valgt en masse på forhånd, men vi bliver ikke låst af, at maskinen bestemmer over os. Det er dejligt, at vi selv kan få lov at bestemme. Så her har vi med et par maskiner at gøre, som betyder høj kvalitet, rigtig god syglæde, fordi tingene bare fungerer. Det er indrettet på en praktisk måde. Du har nogle ting, du har glæde af hver eneste gang, du syr. Så hvis I skal høre til Lene syhjerte, så er det her omkring, I skal lægge jeres symaskinevalg. Rigtig god fornøjelse.